I den her video, der skal vi se et eksempel på brug af tretrinsreglen. Og det betyder, at vi skal kigge på den her funktion fx lige x i anden. Det er et almindeligt parabel, altså et andengradspolynomium. Og vi prøver at bruge tretrinsreglen, som jeg lige har skrevet op her. Først i et punkt, der har første koordinat 1. Så bagefter i et punkt, der har første koordinat 3. Og til sidst prøver vi at gøre det generelt. Så der er altså 3 dele i den her video. Tretrinsreglen, som vi skal bruge, den siger, at når vi skal udregne f mærke af x, altså om en funktion er differentiabel eller ej, så det vi gør, det er, at vi følger de her 3 trin. Først finder vi differenskvotienten. Det er også det, som hedder sekantens hældning. Det gør vi med den her formel. fx0 plus h minus fx0 divideret med h. Når vi så har fundet det udtryk, så reducerer vi det mest muligt, og til sidst lader vi h gå mod 0. Så lad os prøve at komme i gang. Hvis vi starter her fra en ende af, så har jeg altså x0, som er 1, og det betyder, at den situation, jeg kigger på her, det er min parabel, som jeg går her, f, og så har jeg altså et punkt her, x0, som er 1. Og det rører grafen her i en eller anden værdi, f er 1. Og den kan vi jo faktisk regne ud konkret her, ved at sætte 1 ind i min funktion her. Så her har jeg faktisk værdien 1 her. 1 i anden, lige her, f er 1, er lige 1 i anden lige med 1. Så det er derfor, jeg har mit 1-tal herovre. Det jeg er ude efter, når jeg laver den her tretrinsregel, det er, at jeg finder et hjælpepunkt længere op ad grafen her. Et eller andet stykke. Der skriver lige lidt mindre. Og her har jeg så x0 plus h, det vil sige 1 plus h. Og hvis jeg så skal udregne min y-værdi her, så kan jeg gøre det ved at sætte 1 plus h ind i min funktion. Funktionen f, den sætter det i anden, jeg sætter ind i den. Og det her kan jeg simpelthen så regne ud ved en kvadratsætning. 1 i anden, det giver bare 1, plus h i anden, plus det dobbelte produkt. 2 gange h, altså 2 gange h gange 1, kunne jeg også her sige. Så nu har jeg reduceret det lidt. Så heroppe har jeg altså værdien 1 plus h i anden, plus 2h. Og det jeg så vil gøre, det er, at jeg vil tage min sekant her, gennem de 2 punkter. Der var sekanten. Herover havde jeg grafen. Og så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde en tangent ud fra det. Altså et udtryk for, hvor stejl min graf den er lige præcis i det her punkt her, hvor x0 er 1. Og det gør vi altså ved at bruge tretrinsreglen. Hvis jeg skulle bruge min tretrinsregel her, og det skal jeg, så starter jeg med trin 1. Og det er at få skrevet min sekanthældning, eller den her differenskvotient, for at skrive op. Så jeg skal tage sådan her, min f-værdi er x0 plus h, og x0 det er jo et fast tal i det her tilfælde 1. Så jeg sætter 1 plus h ind, trækker f af 1 fra, og dividerer med h. Og her, der har jeg jo faktisk heroppe regnet ud, hvad de to udtryk giver. f af 1 plus h havde jeg her. 1 plus h i anden plus 2h. Og der skal jeg så trække f af 1, som gav 1 fra, og dividere med h. Her der kan jeg se, at de her 1-taller her, de vil gå ud med hinanden. Så tilbage har jeg h i anden plus 2h divideret med h. Og hvis jeg skal prøve at reducere på det her, så betyder det, at jeg skal tage hvert af de her led her i min brøk, i brøkens tæller, og dividere med nævneren. Så man kunne sige, at jeg kunne splitte den op sådan her. H i anden divideret med h plus 2h divideret med h. Og hvis jeg prøver at reducere dem, så h i anden divideret med h, det giver bare h. Og 2h divideret med h, det giver 2, fordi de her h'er, de udligner hinanden. Så nu har jeg først faktisk både opskrevet den her, det har jeg her, og så har jeg sådan set også allerede nu reduceret den,
Så jeg har faktisk været igennem de første 2 trin. Hvis jeg så kommer til det 3. trin her, så skal jeg prøve at se, hvad det der det går mod, når H bliver småt. Og i praksis her, der er det altså nemt at prøve at forestille sig, hvad sker der med hvert af de her led, når H bliver et lille bit tal. Jeg starter med det første led her. Det kommer meget tæt på 0, kan jeg se. Og det andet, det forbliver upåvirket. Så tilsammen kommer det her meget tæt på 2. 0 plus 2 giver 2. Det vil sige, at min sekanthældning som var taget i værdien 1 her, ikke generelt i 0 eller i x0, den har værdien h plus 2, og den går så mod 2, når h går mod 0. Og det betyder, at oppe for min figur her, hvor jeg startede, her, der vil den her tangent i det her røringspunkt have hældningen 2. Det er det, som vi normalt kalder f-mærke af taget i vores x-værdi her, det var altså 1 og 2. Så i mit punkt 1,1, der har jeg altså en hældning på 2 på min tangent. Hvis jeg går videre med det næste eksempel her, så skal jeg nu prøve at forestille mig, hvad der sker, hvis jeg flytter mig. Hvis jeg ændrer situationen her, jeg kan lige starte helt forfra. Sådan at vi i stedet for starter i værdien 3. Så vi har igen en parabel her. Der har jeg min parabel f. Og herude har jeg min værdi 3. Og hvis jeg skal regne ud, hvor højt jeg er på y-aksen her, når x den er 3, så kan jeg gøre det ved at sætte 3 ind i min funktion. Jeg sætter ting i anden. Og det giver altså værdien 9. Så her har jeg min værdi 9. Ligesom før, så går jeg et stykke længere ud på grafen her. 3 plus h. Og hvis jeg skal finde ud af her, hvor højt jeg er oppe, så skal jeg sætte 3 plus h ind i min funktion. Den sætter stadigvæk ting i anden. 3 plus h i anden kan jeg regne ud med en kvadratsætning. Det giver 9 plus h i anden plus, og så skal jeg have det dobbelte produkt, 6h. Sådan der. Så heroppe har jeg altså værdien 9 plus h i anden plus 6h. Der. Og ligesom før, der er vi ude efter en tangent. Her, finde dens hældning, og vi gør det ved hjælp af trintrinsreglen. Altså ved at finde hældningen for den her sekant, som går gennem de 2 punkter. Vi bruger vores tretrinsregel igen, og ligesom før, så handler første trin om at sætte ind her i vores sekanthældning. Og vi husker, at vi nu er i værdien 3. Sådan der. Så jeg tager mine funktionsværdier, som jeg allerede har regnet ud heroppe. Det skal divideres med h. Og jeg kan se, at jeg skal have f af 3 plus h, den har jeg her. Og så skal jeg trække f af 3, som var 9, fra. Så det var trin 1. Trin 2, må jeg hellere huske at få det med den her gang, nu gik det så stærkt sidst. Så jeg satte det på bagefter.
Trin 2, der skal jeg prøve at reducere på det her. Og jeg kan se, at de her nitaller, de vil igen udligne hinanden. Så tilbage har jeg h i anden plus 6 gange h. Og igen, ligesom før, så skal jeg nu reducere på det her ved at tage og dividere de to led i min brøk her i min tæller med h hver især. H i anden divideret med h, det giver igen h. Og 6h divideret med h, det giver 6. Så nu har jeg reduceret. Og så kommer trin 3, hvor jeg prøver at se, hvad der sker med det her udtryk, når h går mod 0. Igen, h'et kommer tæt på 0, fordi det er det, jeg gør. Jeg flytter det tæt på 0. 6-tallet bliver ikke påvirket, så tilsammen går det mod 6. Og det vil altså sige, at hvis jeg springer nogle af alle skriverierne over fra før, f-mærke taget i punktet 3 har værdien 6 her. Svarende til, at tangenten i mit punkt den har min hældning på 6. Der skulle den være, den der prik. Sådan der. Så den tangent, jeg tegnede den heroppe, som jeg var ude efter, her, den har altså en hældning på 6. Når vi er i det her punkt, 3,9. Så alt det her, det kan jo være meget smart at gøre, men det kan også blive lidt irriterende at gøre i hver eneste punkt, hver gang man vil finde en tangenthældning. Så derfor så kan vi altså også gøre det generelt. Og det kan man også godt lige have hernede. Generelt, så hvis jeg skulle prøve at bruge første trin, så har jeg altså, kan vi lige sætte en graf ind herovre, min parabel her, og jeg har et x0-værdi der, og herude har jeg f af x0. Her har jeg x0 plus h, og her har jeg f af x0 plus h. Så lad os prøve at regne uden de her faste tal, som jeg havde før. Første trin. Der skal jeg regne f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Og jeg tager simpelthen nu og sætter x0 plus h ind i min funktion. Den sætter ting i anden. Så det var trin 1. Nu har jeg bare sat helt generelt ind i min funktion, altså der sætter ting i anden. Hvis jeg så skal prøve at reducere det her i trin 2, så kan jeg starte med at gange det her ud med den første her med en kvadratsætning. x0 i anden plus h i anden plus 2x0 gange h. Og jeg skal stadigvæk trække x0 i anden fra. Og det er altså den her, som jeg har brugt et par gange nu, a plus b i anden, a i anden plus b i anden plus 2ab, som jeg bruger til at gange det her kvadratudtryk ud. Nu kan jeg se, at de her udtryk her med x0 i anden, de går ud fuldstændig ligesom mine nitaller gik ud her, eller før var det et-tallerne, der gik ud. Så tilbage har jeg nu h i anden plus 2x0 h divideret med h. Og her der skal jeg jo igen huske på, at jeg skal tage hvert led og dele med h. H i anden divideret med h, det giver bare h. Og 2x0 h divideret med h, det giver 2x0. Og det her, det kommer tæt på, ja, h, det går mod 0, og 2x0 bliver ikke påvirket. I alt 2x0, når h går mod 0 her i trin 3. Og det vil sige her til sidst, at f-mærke taget i mit punkt her, det er faktisk bare 2x0. Det her betyder, at jeg fra nu af, når jeg regner på funktionen x i anden, og skal finde en tangenthældning,
slipper for at lave alle de her mange trin. Fordi jeg kan bare sige, okay, jeg vil være i punktet 3. x0 er 3, så skal jeg gange det med, altså 2 gange 3, det giver 6. Det var det, jeg fik her også. Før, da jeg var i punktet 1, der fik jeg hældningen 2. 2 gange 1, det giver 2. Og hvis jeg nu ville være ude i punktet 5, så ville det være 2 gange 5, altså 10. Så på den her måde, så ved at gøre det generelt, så kan jeg altså spare en masse arbejde i forhold til at finde de her tangenthældninger fremadrettet. Så det er derfor, man tit regner det generelt med den her tretrinsregel. Så har man bevist det en gang for alle, så kan man bare bruge formlen herfra. Så nu har vi set 2 konkrete eksempler, først med x0 lig 1, og så med x0 lig 3 på tretrinsreglen, og så også hernede generelt, hvor vi kan se, at det generelle udtryk for f-mærke af x0, det er 2x0, når f af x det er x.